Vi har om modalverber. Det er også dem, der bliver kaldt mådeudsagnsordsord. Modalverber de udtrykker som oftest en vilje, en hensigt eller en tilladelse. Og de efterfølges af hovedverbet i infinitiv. Og modalverber de har kun to former, præsens og præteritum. Der skal ikke s på i tredje person singularis præsens, og det må ikke efterfølges af do som hjælpeverber. Og i modalverber der findes der de 8 herovre. Og shall should, de bruges i spørgsmål i første person, oftest i forbindelse med anmodninger, eller ønsker om anvisninger eller forslag. Shall bruges ved løfte eller en trussel, og shall kan også bruges til at danne futurer. Should bruges om det, der passer sig, eller det, som kan være belejligt, og så bruges det også i bisætninger efter udtryk for en personlig følelse eller mening, eller i retoriske spørgsmål, og i bisætninger, som angiver en usikker mulighed. Will og would bruges begge to til at danne futurum, og de bruges til at angive vilje og i hensigt i spørgende og nægtende sætninger. De bruges også begge to til at angive en vane eller en formodning. Would det angiver ikke altid i datid, men kan i anmodninger være høfligere end will. Can og could bruges begge om en evne, og i positive sætninger om muligheder om tilladelse. May og might de bruges begge om en uvis mulighed om tilladelse, og i bisætninger der kan de også bruges som en hensigt, indrømmelse og følger. Might det bruges som forslag og anmodninger, oftest med en kritisk holdning. Must bruges om nødvendighed, sandsynlighed eller en stærk formodning, og så i nægtende sætninger kan det også bruges som forbud. Ought to og used to. Ought to bruges som forpligtelse, og hvad der er passende og forventeligt, og used to bruges som en vane i fortiden, og findes kun i imperfektum. Og det er meget vigtigt, at man ikke forveksler used to med be used to. Dare kan både være et modalverbum og et fuldverbum, og need kan både være et hjælpeverbum og et fuldverbum.